til Halloween på Schweigrose. Vi vil gerne byde velkommen til halv pris fra kl. 20 til 24, og derefter så skal vi bare feste af helvedes til hele natten. Derudover, så hvis I kommer med et græskar, så er I med i en konkurrence om 2 køleskabe. 2 køleskabe til en værdi af 1000 kroner i alt til halv pris. Velkommen på Schweigrose. Vi er på Schweigrose!